Alle snakker bæredygtig byggeri, men vi ved jo, at det er også håndværkere, der skal bygge det. Så er det også vores ansvar at få fat i de rigtige materialer og de rigtige metoder. Det har vi lavet nogle film om her, hvor vi kan se, hvordan man renoverer bæredygtigt. Mit navn er Balder Johansen. Jeg er daglig leder af bygfirma Logica Company. I dag skal vi kigge på en bæredygtig byggeplads. En vigtig ting, når man laver bæredygtig renovering og bæredygtig byggeplads, er, at man starter med at have en ordentlig planlægning. Der er rigtig tit, vi som håndværkere oplever, at på grund af, at man skal forcere, og vi skal have så travlt i byggeriet, at vi bliver bedt om vinteren at bygge med materialer, som ikke kan klare frost for eksempel, og sådan nogle ting. Og så tit bliver vi bedt om, at vi ikke kan pakke stillaserne ind, og bagefter fyre det hele op med fossil brændstof via oliefyr, gasfyr eller noget andet. Der bør vi bare endnu en gang appellere til rådgiver og dem, der udbyder, og sige, hey, vi bliver nødt til at lave en planlægning og en projektering, der gør, at det ikke er så vigtigt, at vi fyrer en halv regnskov af hver gang, at vi bare vil facaderenovere et hus for eksempel og sikre, at det er frostfrit. Det er rigtig mange penge. Det koster miljøet rigtig meget miljø. Der bliver ødelagt rigtig meget CO2-udslip for at spare en meget, meget lille pose penge. Og jeg tænker, at dem, som står for de her projekter her, må kunne forstå, at det er vigtigt, at vi som håndværkere skal have chancen for at sige, hey, lad os nu lave et ordentligt håndværk, og det laver man altså bedst, når det er den rigtige årstid, der er til det. Når man laver en byggeplads, så skal man sørge for at have så mange af tingene så tæt på som muligt. Det vil sige, at man skal etablere en ordentlig byggeplads, som med en skurvogn og container og den slags ting, sådan at folk ikke har behov for at have deres biler med hver dag. Alt deres værktøj, alle deres byggematerialer skal komme til pladsen, så folk kan cykle til og fra pladsen. Vi sparer sindssygt mængder CO2, hvis det ikke var, at vi skulle sidde ude på landevejen og vente på og sidde i kø for at komme ind til København og arbejde. Det er sindssygt vigtigt, at vi får planlagt mere og mere byggeri ud fra, at det for det første er lokal arbejdskraft, der kommer, og arbejdskraft, der er til rådighed via en cykel eller på en anden måde. Udover det, så er det jo vigtigt, at man har en container som den her, som er velorganiseret. Man skal sørge for at have alle sine materialer, stor variation, så man ikke hele tiden skal køre. Der er blevet lidt en kontume blandt os bygningshåndværkere, at hver gang vi mangler noget, så kører vi ned i trælasten og henter det, fordi det er nemt, og så er der kaffe og kage også. Men det er altså vigtigt, at vi ikke ligger og transporterer os rundt hele dagen, og vi sørger for, at vi har alle de ingredienser, der skal til for at lave et ordentligt stykke bæredygtigt byggeri. Udover det er vigtigt at sørge for at have alle de byggematerialer, man skal bruge på pladsen, så er det også vigtigt, at man vælger nogen at handle med nogle lokale aktører, altså det lokale trævarehus eller de lokale leverandører, de materialer, man nu skal bruge. Så når man bruger dem, de skal ikke køre, bare fordi en giftglade er 25 øre billigere, så det er altså ikke nogen god idé at køre den fra Jylland til København. Man skal sørge for at handle med de lokale trælaster, så de tager den korte tur, og de tager de tunge læs med de store lastbiler. Når man skal planlægge sin byggeplads, så kan det også være en rigtig god mening i at prøve at spørge sin bygherre, om der eventuelt er nogle lokaler i ejendommen, som kan bruges. Det kunne være en lejlighed, som ikke skulle renoveres eller venter på at skal renoveres. Det kunne være nogle foreningslokaler, det kunne være nogle viceværtlokaler eller andet. Det er selvfølgelig vigtigt, at man holder øje med Arbejdstilsynets krav om skabe og bademuligheder og alle de her ting her. Det er helt logik for os at altid tænke på det. Men der er faktisk også en energibesparelse i, at man bruger nogle lokaler i et hus, der allerede er opvarmet og som er meget bedre isoleret. Mange af de pavilloner, vi sidder i rundt omkring, er for det første ikke et særligt rart miljø at sidde i, men er heller ikke specielt energivenligt, eftersom de ikke er isoleret særlig godt. Så det kan altid være en fordel, hvis man har en mulighed for det. Det er noget, man skal undersøge, og så ser man i virkeligheden ikke kan skabe en bedre og hyggeligere skurvogn, end den man normalt oplever. En anden vigtig ressource i byggebranchen, det er jo meget det værktøj, vi har. Meget det håndværktøj og elværktøj, vi har. Og der er det jo bare kommet sådan en rigtig køb og smid væk kultur i forhold til det, fordi meget ligesom med al andet elektronik, så er det blevet så billigt at få fat i fra tredje verden af. Det kan rigtig godt betale sig at kigge på det på nogle andre øjne. Vi har gjort det, at vi har ansat en, der bruger et par timer hver dag på at reparere al vores værktøj. Det er ikke det eneste, han gør. Han sørger selvfølgelig også for, at der er indkøb og alle de der ting der. Men faktisk er det sådan en kontinuerlig proces. Og man kan sige, står en håndværker ude på en plads, og værktøjet ikke virker, og han selv prøver at reparere det, selv prøver at skifte en ledning og gøre alle de her ting, så er han jo ude af processen i det ting, og han skaber ikke værdi på sin byggeplads. Det, der skaber værdi, det er at have en, der er ansat her, til at sørge for, at de ting, de altid spiller og altid er i orden. Så det er rigtig, rigtig vigtigt, at vi som håndværkere holder op med det der med, at hver gang der er bare en lille smule, der ikke virker, kaster vi det over skulderen og vælter ned og køber noget nyt. Der er ikke nogen grund til at sende den regning til kunderne, der er heller ikke nogen grund til at sende den regning til miljøet. Pengene er bedre sparet i vores egen lommer. Nu har vi snakket bæredygtig byggeplads, men vi skal huske en ting. Det vigtigste af det hele, det er, at kaffen er i orden. Så her hos Logica Co., der har vi noget, der hedder Logica Kaffe.
Vi har simpelthen fået vores egen bæredygtig fair trade kaffe. Så der er ikke nogen håndværker uden god kaffe. Skål.